Hvad så det? Yeah. Okay, jeg kender ikke det her map så godt, så jeg er nødt til bare at løbe random chesters. Okay, ja. Men vi spiller noget så igen på ballerne der på mappet. I don't know. Okay. Run. Fuld armor egentlig. GG. Og det var endda godt armor. Lol. Okay, lad os se hvad vi kan gøre. Jeg tror lidt der var en chest. Shoot. Får han der et våben. Shoot. Det her går nok et sted. Er du gal? Jeg forstår seriøst intet af det her map, så... Ja, man. Våben. Nej, man. Shoot. Jeg forstår seriøst intet af det her map. Jeg tror ikke, vi vinder det her game. Der er allerede 10 plays tilbage. Der er kun gået i et minut. Godt nok et hurtigt game. Freaking hurtigt game. Er du helt galt i hovedet? Yes. Hvorfor skete det der? Jeg kan kun forsvare mig med en bue. Fuck. I så også ham der, ikke? Våben, tak. Jeg vil have våben. I will have a weapon. Jeg kender ikke det her map så godt. What? Fuck, what? Der er deathmatch allerede, der er kun gået 2 minutter. Freaking hurtigt game. Ved du hvad? Jeg lader de der fights. Og så er jeg nødt til bare... Jeg har ikke fået dem. Fuck. Jeg lader dem der fight. Så vinder jeg måske gamet. Det er team. Fuck. Ved du hvad, jeg tror bare jeg løber. Ved du hvad, jeg havde intet våben. Jeg kom i DM. Ved du hvad, se det her game. Seriøst. Funny game. Seriøst. Ej, nej. Ej, hvor er det funny. Seriøst. Nå, men jeg vil gerne have 5 likes på den her video, fordi jeg ikke fik noget våben. Fordi den her deathmatch var hurtig. Så ja, vi ses i næste video. Hej.